Ja, det er Jack Bauer. Ja, hej. Jeg hedder Hans Mathiasen og er forstander på Esbjerg Handelsskole. Jeg har et problem. Okay, mange problemer. Nej, det har jeg ikke. Jeg har kun ét problem. Jo, jeg har det problem, at jeg er på jagt efter en, der skal hjælpe mig. Med hvad dog? Jo, det drejer sig om et meget alvorligt problem, fordi her på skolen skal vi have fundet noget, der hedder en frakkel. En frakkel? Ja, jo, jeg sagde en frakkel. Årets frakkel. Kan I hjælpe mig med det? Fint nok. Jamen, skal vi så ikke sige, at hvis I kommer ud til mig i morgen kl. 16, så kan vi gå lidt videre? Ja, det er en aftale. Okay, tak skal du have. Hej hej. Jeg kommer med det samme.